Jesper, du er ekspert på området udsatte unge i job og uddannelse, og du vil fortælle os lidt om udfordringerne på det her område, som du ser det i dit arbejde, og så koble det op på nogle pointer fra kontanthjælpsreformen. Jamen, det er rigtigt. Og den største udfordring er egentlig de unge selv og den måde, de oplever systemet på. De fleste unge, som vi har med at gøre, har dårlige erfaringer med skolesystemet og er skoletrætte, og det er jo egentlig uddannelse, vi har dem til at tage, så det er en udfordring i sig selv. De har ofte oplevet forskellige indsatser og projekter, hvor de så senere hen er blevet sluppet og føler, at de er overladt til sig selv. Det samme oplever de egentlig, når de møder jobcenteret, at de på et eller andet tidspunkt må opgive og føler sig overladt til sig selv. Og det er jo netop det, som kontanthjælpsreformen forsøger at komme med nogle bud på. Ja, for det lyder som om, at jobcentrene skal til at tænke deres indsats lidt anderledes. Hvordan gør de det? Ja, man kan sige, at først og fremmest så ligger kontanthjælpsreformen jo op til, at unge slet ikke skal komme på et jobcenter. De skal være i et uddannelsesmiljø, eller et erhvervsmiljø, eller et ungdomsmiljø, som giver mening, og som kan bane vejen for, at de har lyst til og kan magte at tage en uddannelse. Vi ser en lang række jobcenter faktisk flytte medarbejdere ud på uddannelsesinstitutioner, hvor de foretager samtalerne og gennemfører den nødvendige indsats. Som det andet vil jeg sige, at kontinuitet i indsatsen er ret vigtig. Det lægger kontanthjælpsreformen også op til, i forhold til, at de unge får en gennemgående person, eller i det mindste et gennemgående team fra start til slut, der tager sig af sagen, sådan at de unge ikke slippes, før vi er sikre på, at de kan gennemføre en uddannelse. Det gælder også koordinering af indsatsen, hvor det handler om at få de andre afdelinger i kommunen med virksomheder og uddannelsesinstitutioner, sådan at sagsbehandleren unge ikke står helt alene. Som den tredje, det er, at det er vigtigt at tænke i en individuelt tilpasset indsats. Vi har set for mange beskæftigelsesindsatser, som tilrettelægges efter, at x antal unge skal igennem 12 uger med det samme indhold. Det, som kontanthjælpsreformen faktisk ligger op til, det er, at man kan sammensætte forskellige tilbud og forskellige aktiviteter til de unge, som jo kan have forskellige udfordringer. De kan måske være x antal timer på en virksomhed og har måske også brug for noget undervisning, noget misbrugsbehandling og i det hele taget hjælp til at få styr på deres liv, så de bliver i stand til at tage en uddannelse. Så hvad betyder det her, du nævner, for praksis? Hvordan bliver det helt konkret, kommer det til udmøntning? Det kommer til udmøntning med, at jobcenteret ikke kan stå alene. Man bliver simpelthen nødt til at få lavet nogle aftaler med de andre afdelinger og få etableret nogle tværfaglige teams og nogle formalier, der siger, jamen, hvem gør hvad i disse sager. Det handler også meget om brugerinddragelse og tillid og turde tro på, at det kan lade sig gøre og bruge nogle af de metoder, der skal til for, at unge kan se sig selv i en uddannelse. Okay, så hvis man som jobcenter gerne vil have det her, gå mere dybt med det her, eller komme i gang med det her arbejde, er der så hjælp at hente et sted? Det synes jeg, fordi der er allerede ret mange kommuner og jobcenter, der gør det godt derude. Og det er faktisk en viden, vi har her hos CABI, som man kan læse om på vores web, eller kontakte os, så kan vi hjælpe jer på den ene eller den anden måde. Det lyder godt. Tusind tak, Jesper.